kommer med som gæst. For dejlig chokolade og kager til. Og så skal vi have 3 hurraer, og så de 2 små og 1 stort. Hurra! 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 Det her det er sådan nogle selvslukkende lys der, de er slukket, så der er lige en tilbage her. Kommer den, skal du puste ud? Kan du puste det lys ud? Så kan vi starte med den der. Kan vi det? Det siger Godt, jeg siger, jeg vil gerne starte med det. Så bare skal det der som mig. Skal du have sådan et stykke her? Skal du have et stykke af benet her? Alt med det blå. Det er lige godt, det der. Tilde, vil du have et stykke kage? Ja, tak. Det skal være benet. Det skal være fra benet. Se, hvis du vil lukke. Så du skal lige have dit bord sat op. Ja, det gør vi lige om lidt. Tag du din